Kapitel 1. Godmorgen. I dag starter min dag roligt. Jeg åbner langsomt øjnene. Udenfor hører jeg fuglene. Lyset er blødt. Ingen larm, ingen hast. Jeg bliver liggende kort. Jeg bevæger mine hænder, mine fødder. Jeg siger stille, godmorgen nye dag. Jeg mærker varmen fra dynen. Jeg trækker vejret dybt ind og ud. Jeg siger, jeg føler mig rolig. Det er min første danske sætning i dag. Enkel, venlig, ægte. Jeg sætter mig op. Jeg rejser mig. Jeg tager mine sokker på. Jeg siger, jeg er klar. Jeg går på badeværelset. Jeg ser i spejlet. Jeg siger, jeg smiler i dag. Jeg børster mine tænder. Jeg siger, min dag begynder. Jeg redder mit hår. Jeg siger, jeg ser frisk ud. Så går jeg i køkkenet. Jeg åbner køleskabet. Jeg siger, lyset er skarpt. Jeg tager et glas vand. Jeg siger, jeg drikker vand. Jeg mærker, hvor koldt og klart det er. Jeg åbner vinduet. Frisk luft kommer ind. Jeg siger, det dufter af morgen. Jeg hører ude, trin, biler, stemmer. Jeg siger, byen vågner. Jeg laver en lille morgenmad. Et stykke rugbrød, lidt syltetøj. Jeg siger, det smager sødt. Jeg drikker min kaffe. Jeg siger, den er varm. Jeg kigger ud. Jeg ser himlen, menneskerne, livet. Jeg siger, jeg er her. Jeg nyder dette øjeblik. Jeg taler stille. Jeg taler tydeligt. Det er min første morgen. En morgen med bevægelse, med bevidsthed. Med mig selv. På dansk. Kapitel 2. Et øjeblik af ro. Jeg tager min kaffe og går ind i stuen. Jeg sætter mig på stolen ved vinduet. Koppen er varm i mine hænder. Det føles behageligt. Jeg læner mig tilbage og ser ud. Morgenen er stille. Jeg ser vejen. Et par biler. En cykel. Jeg ser, hvordan vinden bevæger bladene. Solen skinner lidt, men luften ser kølig ud. Jeg hører kun byens svage summen. Jeg tager en slurk kaffe. Den er stærk, men god. Jeg trækker vejret dybt ind og langsomt ud. Jeg tænker på intet særligt. Jeg er bare her. Jeg ser en kvinde, der bærer sin taske. Jeg ser en dreng med en bold. Jeg ser, hvordan en kat løber over stien. Alt er roligt. Alt er enkelt. Jeg føler mig klar. Jeg føler mig vågen. Jeg er i mit øjeblik, og jeg taler dansk. Jeg siger, jeg ser en kat, eller vinden bevæger bladene. Jeg siger, hvad jeg ser. Jeg siger, hvad jeg gør. Jeg siger, hvordan jeg har det. Jeg siger, jeg drikker kaffe. Jeg siger, jeg kigger ud af vinduet. Jeg siger, jeg er rolig. Det er let. Det er ærligt. Og det gør mig godt. Kapitel 3. Jeg gør mig klar. Jeg rejser mig og går til klædeskabet. Jeg åbner døren langsomt. Jeg ser mit tøj. Skjorter, trøjer, bukser, farver. Jeg tænker kort. I dag vil jeg føle mig let. Jeg tager en lys skjorte. Den er blød og ren. Jeg siger, det er min yndlingsskjorte. Jeg kan lide stoffet. Det føles behageligt. Jeg tager den på og siger, jeg tager min skjorte på. Så tager jeg et par jeans. De er mørkeblå og behagelige. Jeg siger, det er mine jeans. Jeg kan lide, hvordan de sidder. Jeg tager dem langsomt på og siger, jeg tager mine jeans på. Så søger jeg mine sokker. Jeg finder et grønt par. Jeg siger, disse sokker er grønne. Jeg smiler og siger, jeg tager mine sokker på. Derefter tager jeg min jakke. Udenfor er det lidt køligt. Jeg siger, jeg tager min jakke på. Jeg ser i spejlet. Jeg står lige. Jeg retter min skjorte. Jeg glatter min jeans. Jeg siger, jeg er klar til dagen. Jeg smiler til mig selv. Jeg siger, jeg ser godt ud. Jeg trækker vejret dybt ind og mærker, hvor rolig jeg er. Jeg er klædt på. Jeg er klar. Jeg har talt uden at studere. Jeg har øvet uden pres. Jeg har brugt dansk bare i hverdagen. Helt let. Helt normalt. Det er mit øjeblik om morgenen. Et øjeblik med mig. Et øjeblik med sprog. Kapitel 4. Jeg spiser morgenmad langsomt. Jeg går i køkkenet. Der er stille. Jeg hører kun urets svage tikken. Jeg stiller min kop på bordet. Jeg siger, jeg spiser morgenmad nu. Jeg åbner skabet. Jeg tager en skål og en ske. Jeg siger, det er min morgenmadskål. Så henter jeg mysli fra hylden. Jeg siger, jeg spiser mysli. Jeg åbner køleskabet og tager mælk. Jeg hælder den forsigtigt i skålen. Jeg hører, hvordan det plasker stille. Jeg blander alt med skeen. Jeg siger, jeg rører min mysli rundt.
Så ser jeg et æble. Jeg siger, jeg spiser et æble. Jeg vasker det under koldt vand. Jeg skærer det i stykker. Jeg lægger dem i skålen. Jeg siger, æblet er friskt. Jeg hælder kaffe op. Duften er stærk. Jeg siger, kaffen dufter godt. Jeg sætter mig ved bordet. Jeg trækker vejret dybt ind. Jeg tager en ske mysli. Jeg tygger langsomt. Jeg siger, det smager lækkert. Kaffen er varm. Jeg holder koppen med begge hænder. Jeg siger, kaffen er varm. Jeg kigger kort ud af vinduet. Jeg ser solen over tagene. Jeg siger, solen skinner. Jeg spiser videre. Jeg hører min vejrtrækning. Jeg hører skeen mod tallerkenen. Jeg er rolig. Jeg er vågen. Jeg siger, jeg spiser. Jeg siger, jeg drikker. Jeg siger, jeg er her. Ingen mobil. Ingen radio. Ingen stress. Kun mig, min morgenmad og sproget. Jeg taler, fordi det gør mig godt. Jeg siger enkle sætninger. Jeg siger dem klart. Jeg siger dem med glæde. Det er min morgenmadstund. En lille del af min morgen. Et øjeblik kun for mig. På dansk. Kapitel 5. Jeg går udenfor. Jeg tager mine sko på. De er behagelige. De er rene. Jeg siger, jeg tager mine sko på. Så tager jeg min taske. Jeg siger, jeg tager min taske med. Jeg åbner døren. Jeg trækker vejret dybt ind. Jeg mærker den friske luft. Jeg siger, jeg går udenfor. Jeg træder ud. Luften er kølig, men klar. Jeg hører fuglene synge. Jeg hører, hvordan en cykel kører forbi. Jeg ser vejen, træerne, husene. Jeg ser himlen. Den er lyseblå med hvide skyer. Jeg siger, jeg ser skyerne. Jeg går langsomt videre. Jeg mærker jorden under mine fødder. Jeg hører mine skridt. Jeg kigger til venstre og til højre. Jeg ser en mand med en avis. Jeg ser en kvinde med en hund. Jeg siger, jeg ser mennesker. Jeg ser en blomst ved stien. Jeg stopper kort. Jeg siger, blomsten er smuk. Jeg smiler. Jeg går videre. Vinden bevæger mit hår. Jeg siger, jeg føler vinden. Jeg hører, hvordan en dør lukkes et sted. Jeg hører børn grine. Jeg siger, jeg hører børn. Jeg trækker endnu en gang vejret dybt ind. Jeg siger, luften er frisk. Jeg er udenfor. Jeg er rolig. Jeg er vågen. Jeg siger simple ting. Jeg siger, hvad jeg ser. Jeg siger, hvad jeg føler. Jeg siger, jeg går en tur. Jeg siger, jeg ser himlen. Jeg siger, jeg hører vinden. Jeg behøver ikke sige noget stort. Små sætninger er nok. Jeg er her. Jeg bevæger mig. Jeg taler dansk. Helt let. Helt naturligt. Dette øjeblik er mit, og det hører til min perfekte dag. Kapitel 6. Jeg kommer hjem. Jeg åbner døren og træder ind. Jeg tager mine sko af. Jeg hænger min jakke på krogen. Jeg trækker vejret dybt ind. Der er stille. Jeg har et øjeblik kun for mig. Jeg siger, jeg slapper af. Jeg ruller min måtte ud. Jeg stiller mig på den. Jeg siger, jeg står lige. Jeg lukker øjnene. Jeg ånder langsomt ind og ud. Jeg løfter mine arme over hovedet. Jeg siger, jeg løfter mine arme. Jeg sænker dem igen. Jeg drejer mit hoved til højre og så til venstre. Jeg siger, jeg drejer mit hoved. Jeg slipper mine skuldre fri. Jeg bevæger dem i en cirkel. Jeg siger, jeg ruller mine skuldre. Alt er roligt. Jeg laver små, blide bevægelser. Jeg mærker min ryg. Jeg bøjer mig let frem. Jeg lader armene hænge. Jeg siger, jeg bøjer mig ned. Så retter jeg mig langsomt op igen. Jeg sætter mig på måtten. Jeg siger, jeg sidder på måtten. Jeg strækker mine ben frem. Jeg bevæger dem lidt. Jeg siger, jeg bevæger mine ben. Så lægger jeg mig ned. Jeg lukker øjnene. Jeg trækker vejret dybt ind. Jeg siger, jeg ligger stille. Jeg hører min vejrtrækning. Jeg mærker mit hjerteslag. Jeg føler mig rolig. Ingen larm, ingen stress. Kun mig og min vejrtrækning. Jeg er her. Jeg er rolig. Jeg bevæger mig langsomt. Jeg bevæger mig bevidst. Jeg gør intet svært. Men det føles godt. Jeg siger, jeg slapper af. Jeg siger, jeg bevæger mig. Og jeg siger det på dansk. Enkelt, klart og roligt. Det er mit øjeblik på dagen. Et øjeblik for min krop. Et øjeblik med mig. Kapitel 7. Jeg går i seng. Dagen er slut. Jeg dæmper lyset i værelset. Der er stille. Jeg går på badeværelset. Jeg tager min tandbørste. Jeg siger, jeg børster mine tænder. Jeg hører vandet. Jeg skyller min mund. Jeg ser mig i spejlet.
Jeg siger, jeg er træt. Jeg vasker mit ansigt med koldt vand. Jeg siger, jeg vasker mit ansigt. Jeg tørrer mig. Jeg tager min nattrøje på. Den er blød og behagelig. Jeg siger, jeg tager min nattrøje på. Jeg går tilbage til værelset. Jeg trækker gardinerne for. Værelset bliver mørkt. Jeg lægger min mobil på bordet. Jeg trækker vejret dybt ind. Jeg sætter mig kort på min seng. Jeg siger, jeg trækker vejret roligt. Jeg tænker på min dag. Jeg siger, i dag har jeg talt dansk. Jeg siger, i dag har jeg lært. Jeg føler mig rolig. Jeg føler mig tilfreds. Jeg er stolt af mig selv. Jeg siger, jeg er stolt af mig selv. Jeg lægger mig ned. Jeg trækker dynen over mig. Jeg siger, jeg ligger i sengen. Jeg mærker dynens varme. Jeg ånder langsomt ud. Jeg hører min vejrtrækning. Jeg hører stilheden i rummet. Jeg siger, i dag var en smuk dag. Jeg siger, jeg er taknemmelig. Jeg lukker øjnene. Jeg er rolig. Jeg er sikker. Jeg er træt, men glad. Jeg tænker, jeg har talt. Jeg tænker, jeg har øvet. Jeg tænker, jeg har lært. Jeg smiler stille. Jeg siger, god nat. Og så falder jeg i søvn.